come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. And you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Og egentlig er det jo ikke min verden, vi skal snakke om. Vi skal snakke om Michael Aastrup Jensens verden. Velkommen til. Jo, tak. Og Michael, du er jo det, man kalder en fuldtidspolitiker. Du startede op i en rigtig ung alder. Du var den aller yngste borgmester nogensinde i Danmark, da du blev borgmester i Randers, som var på gammel 25, eller? 25, ja. Det er meget ungt. Det er det jo. Det er det, og det startede jo faktisk endnu før. Altså, jeg er jo en af de der sørgelige eksempler på, at helt tilbage, da jeg gik i 8. klasse, det vil sige, da jeg var 14 år, der synes jeg, der var et eller andet, der skulle ske, fordi jeg oplevede, at jeg gik på Randers Realskole på det tidspunkt. Jeg havde en lærer, snakker jeg vil nævne hendes navn, som simpelthen provokerede mig, for jeg synes ikke, jeg var enig i det, hun sagde, sådan, og prøvede at skinne igennem i vores debatter, vi havde i klasselokalet. Så jeg undersøgte sådan, hvad der var af forskellige muligheder. Og på det tidspunkt, der var det jo ikke Venstre, der var stort. Det skal jeg jo tænke på, det var helt tilbage i 90, vi taler om nu. Der var, hvis man var borgerlig, var man konservativ. Eller hvis man var rød, så var man sådan noget kommunistisk ungdom eller noget andet. Så, men jeg har aldrig sådan synes det var sjovt at følge strømmen. Jeg synes det var noget sjovt at tage noget andet end strømmen. Så jeg undersøgte, hvad der var alternativer til konservativ ungdom. Og på det tidspunkt var det Venstres ungdom, eller faktisk CDU's ungdom. Jeg er glad for, at jeg ikke valgte CDU's ungdom. Så har jeg nok ikke været her, hvor jeg er i dag. Det er en kort karriere. Lige præcis. Lige præcis. Men er det der, din interesse for politik opstår, så det kommer ikke hjemmefra? Det er noget, der opstår i skolen? Faktisk vil jeg sige det på trods. Altså hjemme ved mig i min opvækst, der har vi altid diskuteret, og mine forældre har som gamle hippier i en eller anden grad, har altid synes, at man skal have lov til at udfolde sig som overhovedet muligt. Mine forældre endte med at blive sådan anti-hippier senere hen, men de var faktisk hippier i deres ungdom. Og der er det sådan, at de synes, det var sjovt, at jeg fik lov til at prøve, hvad jeg havde lyst til. Og når man er 14 år, så er det selvfølgelig ikke sådan, at man ved 100%, hvor ens politiske holdninger er. Så det var jo lidt for mig at prøve mig frem. Men jeg mødte nogle unge mennesker på samme tidspunkt, som havde samme holdninger som mig. Og det gjorde jo, at jeg simpelthen startede der og fandt ud af, at jeg egentlig var det rigtige sted. Og nu er det 24 år siden, så jeg har ikke fortrudt. Det har jeg ikke. Og de var så ikke medlem af CDU, kan jeg regne ud? Det var de ikke. Det var de ikke. Det var VU. Det var det. Men dine forældre har aldrig været engageret i politik som sådan? Nej, det blev de så sidenhen. Det var faktisk det sjove, hvor man jo før i tiden har den der holdning med, at det er børnene, der kommer med, fordi forældrene trækker med. Jeg lavede den modsatte. Fordi da jeg så sidenhen blev mere og mere aktiv, jeg fik jo alle de forskellige poster, der var internt i partiet, jamen så synes jeg, det kunne være sjovt at få mine forældre med. Så jeg fik faktisk min far med, og min mor, for en sags skyld, hun blev også medlem. Men min far blev faktisk lokalforeningsformand ude i Venstre i Assentoft. Kom faktisk også i byrådet ude i det daværende Sønderhal byråd, før jeg kom i byrådet i Randers. Så jeg fik dem trukket med, men det var nu altså den omvendte. Det var mig, der fik dem med. Det er da utroligt. Det er det faktisk. Det er meget sjovt. Og det er jo så heldigt, at han så ikke valgte CDU eller Socialdemokratiet. Det er vi også glade for. Altså, selvfølgelig har mine forældre jo altid været borgerlige, men jeg tror aldrig, de sådan har været venstrefolk. Der har de nok ladet sig lidt påvirket af, hvad jeg gjorde. Og man kan jo sige, når vi nu går helt tilbage i tiden, så var Venstre jo mere dengang end i dag et landbrugets parti, faktisk. Ikke? Jo. Og der har det også været lidt skilsættende for dig, faktisk, og så vælge den vej. Det er rigtigt. For du kunne lige så godt reelt set, hvis vi kigger på værdierne dengang, have endt ud i, på det tidspunkt, der har været konservativ måske. Det er korrekt. Altså, hvis jeg havde fulgt der, hvor der var flest unge mennesker på min alder, især da jeg blev lidt ældre op i, da jeg gik på handelsskole og så videre, jamen så havde det været konservativ ungdom, som ville være dem, som de fleste unge borgerlige mennesker valgte. Men ja, igen, jeg har altid syntes, det der med at bare følge det, alle andre gør, der er der kommet lidt trods i mig. Jeg ved godt, uden det skal lyde, som om jeg er bare sådan en rebel, for det er jeg jo ikke, med så meget i hvert fald. Men jeg har sådan syntes, at man skal undersøge, hvad er alternativer.
Og derfor så valgte jeg at tage det. Altså Venstre var jo et lille parti på et tidspunkt. Vi gik op til 14%, tror jeg det var. Men ellers var vi jo meget små. Konservative var større faktisk. Så ja, jeg har altid synes det var lidt sjovt at vælge noget andet, end alle andre gjorde. Var du så alene i din klasse omkring den her politiske interesse? Jeg var meget alene. Altså, det var også derfor, set i bagklodskabens lys, så var jeg meget ung. Også dengang, selvfølgelig som 14-årig, og blive aktiv i politik. Og det var jo også meget sådan, at man lige tester det. Og jeg kan stadig huske, første gang, jeg skulle deltage i et møde i VU, jeg var jo hammer nervøs for, at det var alle mulige slipseklædte unge, der sad og diskuterede grundlovens et eller andet. Og sådan er det jo slet ikke. Det er unge mennesker, ligesom alle andre unge mennesker, som bare har en interesse i, hvordan vej landet skal gå. Og det er jo det, jeg synes, der var dejligt frisk. Men selvfølgelig er ikke alle 100% enige. Sådan er det for den skyld. Heller ikke i dag i Venstre, hvor jeg sidder. Men man var overordnet enige om den retning, man skulle gå. Og det, så på den måde, der var andre, men ikke i samme, ikke i klassen. Altså, når man er 14 år, så er man meget alene med at være politisk aktiv. Der er ikke ret mange andre. Det er der ikke. Så du var sådan ikke en revolutionær eller en enspænder på den måde, men du var alligevel meget alene i det daglige med de ting, indtil du så havde muligheden for i weekenderne at mødes med dem, der havde samme interesse som dig. Det kan man faktisk godt sige, ja. Altså selvfølgelig, der var sådan lidt, der var både respekt for det i min klasse, men der var også samtidig sådan, at hvorfor verden brugte tid på sådan noget pjat. Altså, der var lidt af begge ting. Så populær var politik jo ikke på det tidspunkt ikke. I hvert fald. Overhovedet det var ikke det, de unge mennesker sådan lige gik mest op i. Nej. Ja. Det forandrede sig til handelsskolen, og der begyndte jeg jo også at blive mere og mere, jeg blev såkaldt amtsformand, jeg var også lokalforeningsformand, og da jeg så lige pludselig efter handelsskoletiden blev byrådskandidat, som jeg jo blev i en alder 20, jeg kom så i byrådet som 21-årig, så var det jo lige pludselig meget mere spændende for os, min omgangskreds. For de synes jo, det var helt vildt spændende, at jeg som 21-årig kom i byrådet og kunne være med til at repræsentere de unge. På det tidspunkt var der ikke ret mange unge i Randers byråd overhovedet. Og jeg var med til at gennemføre ungdomsbyrådet, og hvad ved jeg, af gode, spændende ting. Det var der jo slet ikke, altså. Det var helt unikt, at man overhovedet talte om sådan nogle ting i Randers byrådet. Det var virkelig en old boys club på det tidspunkt, det var det. Det var vel også dengang, var det ikke Kjeld Hyttel, borgmesteren hed på det tidspunkt? Jo. Ja. Det var under Kjelds tid, og jeg har jo stor respekt for Kjeld og alle mine forgængere. Det var bare en anden tid. Ja. Altså, det var en tid, hvor at, man skulle først gøre sig bemærket, altså underforstået, man skulle først sidde der nogle år, før man overhovedet måtte sige noget. Man blev lidt illeset, når man kom ind, som jeg gjorde. Altså, jeg havde sådan en drøm om, at jeg ville revolutionere hele Randers i løbet af et år, max. Ja, det var det. Den er man, når man er ung, ikke? Lige præcis. Det fandt jeg ud af, at sådan fungerer det ikke. Og det er selvfølgelig svært for sådan en 21-årig at få sådan nogle udfordringer, fordi man bliver bremset af en væg, og det gjorde, at jeg måtte. En gang prøvede jeg at dunke hovedet lidt imod væggen, og det nogle gange var væggen lidt for tyk. Og helt ærligt, altså, når du nu er så ung, som du var, da du jo går ind og bliver formand for Venstre i Randers og skal være borgmesterkandidat, og jeg kan jo sagtens huske kampagnen, det var en stor kampagne, du kørte, og man kan sige, at du er op mod en by, der har socialdemokratisk ledelse i et halvt århundrede i hvert fald, ikke? Måske endda længere tid. Troede du selv på, at det kunne lade sig gøre, da du sagde, okay, jeg er manden i front, og det her, det skal jeg nok klare? Ikke hele tiden, det må jeg gerne erkende. Altså, jeg troede ikke hele tiden på det, fordi det var meget, det så meget svært ud på papiret. Altså, jeg var jo 25 år. Det var, altså, alle havde den der holdning med, Michael, nu skal du lave et godt valg til Venstre, og så kan du derefter måske om 4 eller 8 år, så kan du så blive borgmester. Det var sådan, hele planen var. Men vi har alligevel dagen før valget, faktisk, det her måske noget, der ikke engang kom frem før, men det er dagen før valget, så satte vi os sammen i en gruppe af dem, der sådan var i toppen af partiet og sagde, lad os nu prøve det her. Det så godt ud på landsplan, og hvis vi har en chance, så skal vi udnytte den. Så vi besluttede os faktisk noget helt unikt. Det var, at på valgaften ville vi gå efter borgmesterposten og intet andet. Og på det tidspunkt skal man tænke på, at Venstre i Randers havde ikke før haft udvalgsformandsposter eller noget som helst andet, som de konservative havde haft. Men selv sagde vi, det skal vi ikke spise os af med. Vi går efter borgmesterposten benhårdt, og hvis ikke vi får den, altså det er en sats, så taber vi det hele, men lad os nu gå efter den. Så det gjorde vi. Og heldigvis satsede vi, og vi vandt. Ja, det er jo flot, det må man sige. Det var vel også det, man kalder en jordskredssejr, ikke? Altså, det var en overraskelse for alle, inklusiv formodentlig også nogle venstrefolk, ikke? Det var det. At I fik borgmesterposten. Var det så
stor forandring for dig at gå fra, selvfølgelig blev du selvfølgelig kendt i Randers, du havde jo almindelig arbejde op til, du bliver borgmester, hvor du var i Bruinfo, så vidt jeg husker, er det ikke korrekt? Jo, korrekt. Ansat der. Jo. Og så gå fra at være et ganske almindeligt menneske, inden valgkampagnen går i gang, fordi da først kampagnen går i gang, så er der jo plakater overalt, og man har radioreklamer, og det ene eller andet, hvor man hører Michael Aastrup Jensen. Men fra at du har været forholdsvis ukendt, så skal du til at tænke over, hvad du egentlig gør, når du går rundt i byen. Det var en udfordring. Altså, man skal jo tænke på, at jeg var 25 år, og min daværende kæreste og jeg, altså, vi gik fra hinanden på et tidspunkt. Det var lige pludselig forsidestof, at vi gjorde sådan noget. Altså, det skulle jeg lige vende mig til, når man er rundt ned i byen, fordi det er man som 25-årig og single osv. Så alle kiggede på en. Alle observerede en. Alle var opmærksom på, hvad man gjorde. Alle ville snakke med en. Og så videre. Man bliver hurtigt danmarkskendt i Randers, og det var jeg jo slet ikke på samme måde, selvom jeg havde siddet i byrådet og så videre. At jeg så samtidig også var Danmarks yngste borgmester, havde den der titel, gjorde jeg også blev danmarkskendt. Ikke? Altså, jeg blev pludselig inviteret med til Jeopardy, jeg blev inviteret med i alle mulige andre sødsuppeprogrammer og så videre, kendt min kæreste og jeg ved ikke hvad, og ja, man blev klogere, men noget af det sagde jeg til dengang, som jeg ikke ville have gjort i dag. Og det gjorde jo lige pludselig, at der var en helt anden bevågenhed, end der var før. Og det skal man lige vende sig til, fordi det er en meget stor omvæltning som 25-årig. Også fordi, nu kan vi tale om de positive programmer her, men der er jo også meget af det negative at følge med. Hvis man begår fejl, så falder hammeren jo med det samme. Og det er der selvfølgelig mange, der lægger mærke til, hvis man punkt 1 er 25 år gammel, bliver borgmester i Danmarks 6. største by, man deltager i alle mulige TV-programmer. Så holder offentligheden jo lige pludselig øje med en på en helt anden måde. Hvis borgmesteren skærer ud eller gør et eller andet, der er forkert, jamen så er det jo, som du selv siger, forsidestof, og så skal man altså lige pludselig håndtere det. Det er fuldstændig rigtigt, og det er, altså som sagt, især når man er ung, ikke, og er single, som jeg var igennem et års tid i starten af min borgmestertid, altså så er det lidt en udfordring. Altså, det er ikke det nemmeste at komme ud og så møde andre mennesker, som ikke, det, på en eller anden måde har det jo indflydelse, sådan har det jo bare. Og det er, altså sådan skal det også være. Der er positive og negative sider ved alting. Det er der også ved at være borgmester. Og hvis vi så kigger på det politiske, da du så kommer til at sidde i den her flotte borgmesterstol, du ved ikke, er den flot stol? Den er faktisk meget flot. Okay. Når man så sidder i den her flotte borgmesterstol, så finder man vel også ud af, at det er måske ikke så let at realisere de planer, man egentlig havde rent visionært på papiret inden, og så nu sidder man der og skal tage hensyn til en hel masse ting. Var det en stor overraskelse for dig? Jeg vil ikke sige, at det var en overraskelse for mig, for jeg havde jo lært det lidt der fra byrådet, og hvor svært det er at få gennemført ting. Og jeg vidste jo også, at det ville blive op ad bak. Altså, vi havde jo ikke borgerligt flertal. Vi havde sad på Randerslistens stemmer, som ikke findes i dag, men det var en total borgerliste. Og det gjorde, at vi skulle forhandle os fra sag til sag. Og jeg havde jo sådan en lang række visioner. Jeg havde, at vi skulle køre en meget mere stram økonomi, sådan vi fik ryddet op. Der havde været, synes jeg, store underskud, som var alt for store. Det skulle laves om til overskud, og vi skulle have gang i væksten igen. Så jeg satte mig nogle forskellige mål. Og det er jo, lad os være ærlig at sige, det var ikke alle målene, jeg kom igennem med, men jeg fik nogle kernemål gennemført, som jeg er ret stolt af den dag i dag. Altså, jeg fik vendt udviklingen i forhold til vores budget. Altså, de sidste 4 år af min borgmestertid, det vil sige, lige første år skulle vi lige rydde op, så alle de andre år havde vi kæmpe overskud på kommunens regnskaber. Vi sørgede for at få indbyggere til byen for første gang i nyere tid. Vi fik lavet hele vores branding-proces i gang, så i stedet for at dukke nakken lidt, begyndte folk at tale positivt om Randers. Vi fik også taget et opgør med rockerne, som ingen rigtig turde før. Det turde vi også gøre. Vi kom måske ikke helt i mål med det, som vi gerne ville, men vi turde overhovedet tale om det og sige, at det var et problem. En lille sjov historie om rockerne er jo, at på det tidspunkt var det jo en helt, helt anden holdning, man havde til rockerne. Altså Jynke rejste jo landet rige rundt og holdt foredrag i skoleklasser om, hvordan de her HA'er var normale mennesker. Og da jeg startede på mit rocker task force, som jo var Danmarks første rocker task force, der holdt HA åben rockerborg, som de kaldte det, hvor de havde hoppeborg til børnene, gav pølser og øl ud og alt muligt andet, som om, at der er jo ikke noget, altså ham Michael er jo skør, bare se på os. Det var deres branding-kampagne. Det var deres branding-kampagne. Så det var en helt anden holdning, vi skulle have, og fordi det, vi jo oplevede, det var, at rigtig mange 14-årige kom derop til fester. Forældrene syntes, det var helt i orden, de havde ikke hørt noget negativt om det. Og så de der 14-årige, for det var lige under den kriminelle lavalder, blev så lige pludselig fanget ind i nettet, og blev så brugt til at lave narkohandel, og hvad ved jeg, ikke? Det var galt ved om at få stoppet den der fødekæde, især unge mennesker, fordi det ville jo være at gå helt amok,
hvis ikke vi fik danset. Det fik vi faktisk danset. Så det, her, det synes jeg var ret, det var vi ret glade for. Og det er en af de ting, jeg kan huske. Nu er du jo faktisk ikke Randers-dreng, har jeg fundet ud af i min research, som jeg gik rundt og troede. Men du kommer jo samme sted, som jeg kommer fra. Du kommer fra Karlslunde, kommer ind med og hemmelighederne jeg kommer fra Solrød. Ja. Og jeg kan jo se, når jeg så besøgte familie på Sjælland for eksempel, så var Randers jo kendt som det sted, hvor der var meget vold og meget kriminalitet og rockerborg og det ene andet. Og der var man jo stolt, når man kunne komme over og sige, nu forfølger vi altså de her ting, og der bliver sat en stopper for de her rockere. Det synes jeg virkelig var en rigtig positiv branding. Og den virkede måske endda næsten bedre i medierne, den kampagne, end egentlig alle mulige andre branding-kampagner gjorde, fordi at det var noget, folk de kunne forstå. Det er korrekt. Og så gjorde du også det, du fik jo også lavet Østervold om, som en af dine mærkesager, kan man sige. Ja. Jo, altså det gjorde jeg. Vi fik jo lavet det, vi kalder fyrtårnsprojekter, som simpelthen alle sammen havde til opgave at være med til at få sat gang i hjulene. Vi mente, at det var sådan, du skulle have en 10-punktsplan med forskellige punkter, sådan at alle som en var med til at sørge for, at der skete noget. Og en af dem, det var store ting, altså stadion, det var Østervold. Vi havde også planerne om vandkulturhuset, som jo så siden først kom nogle år efter under den daværende borgmester. Men der var nogle forskellige ting, vi simpelthen satte i gang, og Østervold er et af dem. Men der må man så også sige, der blev jeg ikke glad. Altså fordi vi sluttede jo første etape af Østervold, lige inden vi holdt. En måned inden min borgmestertid udløb. Og der havde vi jo faktisk samlet så mange millioner ind, blandet ved salg af baghavsgrunden lige her ved siden af osv., som jo havde genereret så mange millioner, som simpelthen var klar til etape 2 af Østervold-projektet, som handlede om at få skabt aktiviteter der, som handlede om at få fuldendt op igennem Adelgade, alt det der, alt det, som ikke er færdigt i dag. Og der blev jeg ked af det, da det kommende byråd, som så kom til derefter, de simpelthen ikke fuldført. Der blev jeg meget ked af det, fordi det gjorde jo, at det vi alt sammen havde skaffet penge til, alt det vi havde i gennemført, at totalt enige byråd dengang, altså der var ikke en eneste imod, hverken Bjarne Overmark eller andre var imod, alle var for, at det satte prøvede man pause på, og nu har der været pause i 10 år, og nu er det først nu, man kigger på det. Ikke? Og nu består det af en masse skæve flise, man skal kigge på. Det. Ikke? Det er lidt ærgerligt. Og det er jeg ked af, fordi allerede dengang kunne vi godt se, at hvis Østervold skulle være en succes, skal der være aktiviteter der skal ske noget. Og det synes jeg ikke, man rigtig har fulgt op på. Det er ikke lykkedes. Nej, det synes jeg ikke. Man kan sige, vi mangler vel også i forhold til Aarhus, som jo også ligger her i Østjylland, mangler jo det der cafémiljø, det der hyggemiljø, hvor man kan sidde og få sig en kop kaffe, eller en sandwich, eller en bid mad, eller hvad man har lyst til. Der er selvfølgelig store gade, men der mangler måske lige den hygge, som man kunne have skabt på Østervold. Altså nu bor jeg jo ude i Tolbegade, nogle af de lejligheder, når jeg går med barnevogn og det hele sammen med min hustru, så går vi jo ned der og blander ned og spiser ned på sejlklubben og sådan noget. Det er et rigtig hyggeligt område. Men ellers så plejer jeg altid at lave den der istesten, ikke? Altså hvis du går til Aarhus, så kan du spise en is nede ved åen, eller tager til Silkeborg og kan spise en is nede ved søerne. I Randers, hvis du skal have en is, og sådan sagt med glimt i øjet, så tager vi ud til Grønvang, som jo ellers er god is, og så sidder vi og kigger på Grenåvejs trafik, ikke? Vi har ikke det samme, og det synes jeg er rigtig sørgeligt. Vi mangler nogle steder, hvor vi kan lave søndagsture, komme ud og så videre, gå rundt og sidde lidt og hygge os, drikke en kop kaffe og så videre. Så du har fuldstændig ret. Randers mange af de der cafémiljøer. Jeg tror godt, vi kunne lave det, især nede ved vandet. Altså, vi har Danmarks eneste flod. Vi burde bruge det meget bedre. Og du valgte jo efter borgmesterkarrieren og de ting, du har sat i værk, og sige, nu gider jeg ikke stille op til borgmester mere. Hvorfor valgte du ikke at tage en periode til? Det er også rigtig mange, der skældte mig ud for siden, som jeg jo tager meget positivt. Grunden til, at jeg gjorde det, som jeg gjorde, var fordi, at jeg manglede som borgmester nogen at ringe til på Christiansborg. Jeg havde simpelthen ikke nogen lokale venstrefolk, som simpelthen kæmpede for mig. Og derfor, hvis det skulle ske, at der var nogen, så skulle det simpelthen være en, som kunne trække et mandat. Randers har aldrig rigtig haft nogen lokale Randersfolk siddende på Christiansborg. Der har været nogle få undtagelser, men ellers har det ikke rigtig været det. Og derfor blev jeg presset, positivt presset. Og jeg valgte at tage imod udfordringen. Det har altid været min drøm at være på Christiansborg, fordi som borgmester er et sindssygt spændende job. Du kan gøre rigtig mange ting, men du udfører reelt andres love. På Christiansborg, det er egentlig maskinrummet. Der bestemmer du, så at sige, lovene. Så det er lidt slaraffenland for en politiker som jeg at sidde på Christiansborg. Så det, jeg har ikke fortrudt det. Det har jeg ikke. Har det været en stor omvæltning for dig at komme fra nærmest og kunne sidde og køre et byråd, eller i hvert fald have en vis magt i et byråd, ikke? Som borgmester, og så kom til Christiansborg, hvor du bare en ud af et x antal mandater. Nu kan jeg ikke huske, mange mandater fik I, da du blev valgt ind. Det kan være sådan, at der var mange 50 i hvert fald. I hvert fald. Ja. Så der er du bare en ud af mange, og du er i parentes den nye dreng i klassen, ikke? Jo. Var det en omvæltning? Ja, selvfølgelig er det det. Altså, det er en omvæltning at gå fra at være chef
for 7.000 medarbejdere, som der var på daværende tidspunkt i Randers. Og reelt kunne du gøre mange ting. Selvfølgelig har du også et byråd, men du kunne gøre mange ting som borgmester. Og så kom du siger at komme ind og sidde på allerbæreste række, for det er sådan, man gør på Christiansborg. Lige hvor mange stemmer man får eller noget, starter du på bæreste række. Og det er en omvæltning. Selvfølgelig er det det. Og mit første ordførerskab er faktisk dyrevelfærd. Fordi det er sådan det, man får. Man starter i det små, og så kører man sig op, ikke? Og det er selvfølgelig er det, men det synes jeg egentlig også en god måde, ikke? Det er, at det kan godt være, at du har været alt muligt andet. Nu skal du lige bevise, at du også kan noget herinde. Så man bliver lige set andet først. Det gør man. Og man skal jo også ligesom prøve at passe sig ind i gruppen og finde ud af, hvordan den fungerer. Det må jo tage et godt stykke tid, inden man ligesom bliver tryg med, hvordan alt det fungerer. Jeg skal lige passe på med, at jeg ikke lige går ud og udtaler mig omkring. Fordi som borgmester har du jo været vant til at udtale dig omkring alle de emner, der overhovedet var tilgængelige. Derovre, der skal du passe på med, at du ikke udtaler dig omkring et emne, som ikke hører under dine ordføreregenskaber, ja. Kan man sige. Ikke? Det er rigtigt, og det er også, altså, det vender man sig heldigvis til, fordi i starten havde man lyst til at sige noget om alting, så det er det jo. Og man har også lyst til at udtale sig om noget andet, især dengang, jeg var heldigvis, ikke heldigvis, dyrevelfærd, et meget vigtigt område, det er ikke for at forklare det, men ordførerskabsmæssigt er det jo ikke ret stort. Ja. Og derfor var jeg kun det nogle få måneder, og heldigvis så nåede jeg over på nogle andre ordførerskaber. Men for man har jo lyst til at udtale sig om nogle af de ting, man brænder for. Nogle af de ting, man kæmper for. Og derfor er jeg heldigvis glad for, at de ordførerskaber, jeg har haft, har været derefter med nogle områder, jeg virkelig alle sammen har ønsket selv, at være noget, hvor jeg virkelig har haft hjertet med. For det er vigtigt, synes jeg, i politik, det er, at du har hjertet med det, du arbejder med. Hvordan fungerer sådan ting? Fordi der er mange mennesker, der jo ikke har nogen som helst idé om det, inklusive mig selv. Hvordan fungerer det derovre, når det er, man skal uddele de her ordførerskaber? Er det sådan, så du kan tillade dig at sige, nu er det jo kulturordfører i dag, og IT-ordfører også. Kan du række hånden op og sige, jeg ønsker at være kulturordfører, og så er der to andre, der rækker hånden op og siger, det vil vi altså også gerne være. Og så, hvordan foregår det? Jamen, det foregår lige sådan, som det sikkert gør på enhver anden arbejdsplads, at det er lidt, at man gør sig fortjent til noget. Det vil sige, hvis man har gode valg, så bliver man stillet lidt foran i køen. Hvis du har vist, at du kan finde ud af dit arbejde, jamen så kan du også få ordførerskaber lige. Det, du skal regne med, det er en gruppe, som Venstres jo nu er 47 medlemmer. Det er rigtig mange. Og når der er ikke ordførerskaber til alle. Så der er rigtig mange, der ikke har et såkaldt hovedordførerskab. Dem tror jeg, der er 14 af eller noget stil. Der er mange, der så i gåsøjne kun har underordførerskaber eller andre poster. Så der er selvfølgelig en kamp om det, og der skal du så at sige bevise dit værd først. Og det har jeg så åbenbart gjort, fordi jeg har jo så heldigvis fået hovedordførerskabet, og et hovedordførerskab, jeg selv bad om. Jeg har sagt, altså der er to hovedordførerskaber, jeg synes er rigtig spændende. Det her var udenrigs, som jeg var før valget. Og så er det kulturområdet som kultur, fordi det dækker så meget medie, hele kulturlivet, oplevelsesøkonomi osv. Det synes jeg er kanonspændende. Så længe jeg kunne få en af de to, så var jeg rigtig glad, og det fik jeg heldigvis. Er det så sådan, når man er kulturordfører, skal man lige rådføre sig lidt med formanden en gang imellem omkring, hvad er det lige, vi mener omkring de ting, eller er man selvkørende hele vejen? Man er primært selvkørende, faktisk. Selvfølgelig har jeg også et bagland. Jeg har jo de venstre folk, som er medlem af kulturudvalget, som jeg holder regelmæssige møder med og taler med omkring ting. Jeg har nogle rigtig gave folk på området. Så har man såkaldt underordfører. Ellen Trane Nørby, som folk kender sikkert som vores tidligere politiske ordfører, er medieordfører, det vil sige, hun er, så jeg er hovedordfører, hun er så under mig på det område, så har vi en, der er underordfører på idræt osv. Men jeg er den, der sådan kører politikken overordnet set og kan udtale mig om alting, men jeg har så nogle løjtnanter på nogle andre områder. Så har vi også en gruppe på de der 47, som vi også skal være enige. Så der er en lang række spil og nogle ting, der skal igennem nogle forskellige led. Men i det daglige, her og nu, og man bliver ringet op af rigtig mange journalister hver eneste dag, der skal jeg kunne så at sige fyre et svar af i samme sekund. Der nytter ikke noget, jeg siger, jeg skal lige bruge en uge på at finde ud af, hvor vi står. Altså, det skal jeg kunne give et svar, og det kunne give i løbet af, ja, så at sige, få minutter. Ellers så er Venstres ord ikke med i debatten. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Og som Danmarks største parti, som vi jo er heldigvis stadigvæk, og som en stor oppositionsparti, der skal vi selvfølgelig have en holdning ud i alle områder. Så der skal du være klar. Og det skal du skal have en viden om mange ting, og du skal også have en holdning om mange ting. Ja, fordi det er jo den næste ting, det må jo kræve enormt tidsforbrug at sætte sig ind i alle de ting og sager, der bare sker på noget som kulturområdet, ikke? Jo. Og egentlig have et svar parat til, når journalisten ringer kl. 11 om aftenen, fordi han skal lige nu have det med i dagens avis, der kommer dagen efter, ikke? Jo. Altså, man kommer ikke sovende til mit job. Jeg ved godt, mange tror, at når vi ikke sidder nede i folketingssalen, jamen, så sidder vi sikkert derhjemme og foran fjernsynet og nyder livet eller et eller andet.
sådan fungerer det jo ikke. Altså, jeg har et hav af møder, hvor jeg rejser rundt, taler med langere folk, taler med lobbyister, taler med foreninger, har forhandlinger, kryds og tværs midt om natten, og hvad ved jeg. Altså, jeg får 250 e-mails om dagen, for ikke skal være løgn. Så der er et hav af forskellige ting, som man skal bruge tid på, for at være opdateret, men også for at så at sige, Venstre er repræsenteret de forskellige steder. Så det er ikke noget, man kommer sovende til, og det er et job, man virkelig skal brænde for. Men det gør vi så også alle sammen. Altså jeg vil sige, alle på kryds og tværs af partierne, os der er på Christiansborg, vi er der, fordi vi brænder for politik. Og når man så ser en tom folketingssal, så er det jo heller ikke der, at de store beslutninger træffes, vel? Korrekt. Der er en eller anden ordning, kan jeg huske, jeg har fået fortalt på tidligere om, at der er nogen, der kan clear tingene, så stemmerne altid står stabilt. Ja. Altså, vi clear med Socialdemokraterne, og de andre partier clear sig op mod hinanden. Så man kan faktisk også blive det, der hedder tvangsclearet. Og jeg sidder faktisk ved siden af vores gruppesekretær, så jeg bliver tit tvangsclearet, som simpelthen for at lave balancen, sådan at regeringen ikke kommer i mindretal, selvom den egentlig ikke er det. Jeg tror, det er 14, som jeg husker det, venstrefolk, der hele tiden skal være væk, lige sådan for at opretholde balancen. Ja, det er en fantastisk ordning, må man sige. Det er det. Har man, når man nu sidder i Venstre, har man så også godt samarbejde med konkurrenterne, havde jeg nær sagt, på den anden side, Radikale eller Socialdemokraterne eller de andre? Er det sådan, at man godt kan diskutere offentligt, men måske egentlig er gode venner bag facaden? Man er faktisk rigtig gode venner. Altså, der er tit mange, der er forundret over, når de kommer ind og oplever en folketingsdebat og ser, at vi kan være dybt uenige, når vi diskuterer. Men når vi så er færdige med debatten, så går vi hen, og så drikker vi kaffe sammen og pjatter sammen osv. Så det er på enhver anden god arbejdsplads. Så det klima er der heldigvis, og det er jeg faktisk rigtig glad for. Så Christiansborg er en kanon god arbejdsplads på tværs af partier. Det lyder spændende. Og udover at du så har strammet det, inden vi slutter helt, så er du jo også gået ind og blevet far. Ja. Og blevet nygift også, for ikke så lang tid siden. Det er også korrekt. Hvordan får man det hele til at hænge sammen med at skulle passe barn og kone, og så samtidig et travlt job som folketingsmand? Det forstår vi heller ikke selv. Det er hårdt. Altså, Helene er PhD-studerende og advokatfuldmægtig på samme tid i Esbjerg og lidt i Randers, også fordeladvokater, og jeg rejser til København alt for tit osv. Det bliver en udfordring, men vi har med vilje simpelthen sagt, det er, at vi synes, at Randers er det rigtige sted for os at bo. Udover at vi elsker den her by, så synes vi også, at jeg som folketingsmedlem, jeg skal bo det sted, jeg repræsenterer. Altså, hvis ikke jeg hele tiden ved, hvad der rører sig, så er jeg ikke en god repræsentant. Så det holder vi stadig fast i, selvom det skaber nogle udfordringer. Men de udfordringer må vi overkomme på en eller anden måde. Vi leder efter hus nu, så hvis nogen ser det her og har et godt hus til salg, så sig endelig til. Fordi vi skal i hvert fald finde ud af én ting, det er, at vi kan ikke blive boende i lejligheden. Vi har brug for noget mere plads. Var det 250 mails om dagen, du sagde? Ja. Det er det. Der kommer 500 fremover fra ejendomsmægler, der vil have solgt hus til dig. Sikkert, sikkert. Det må vi tage med. Tak, fordi du gav dig tid til at kigge ind forbi os. Selv tak. Og dermed er vi kommet frem til vejs ende i Welcome to my World, der handlede om Michael Aastrup Jensen, folketingspolitiker for Venstre her for Randersområdet, eller Østjylland hedder det nærmere. Tak, fordi I kiggede med, og jeg glæder mig til at se jer alle sammen igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Smile.